ikke helt nemt. Hvor kunne de spejdere have holde deres næste gruppe weekend? Nej, hvad? Nej. Der må... Ja. Der må være noget mere, Ja, jeg tror, jeg har det. Lad mig tage verdenskortet frem, og så kan jeg vel følge nogle ledetråde, som jeg har fundet det. Ja. Frem med det store kort. Ja, vi starter jo, de starter jo meget i København af området. Ja. Lad os lige få... Vi skal lige have... Og de gik op nu, og så gik de ned i Rusland, og igennem Rusland. Ja, hvad er der der? Hvad har vi? Ja, vi skal helt over, ja. Og vi er ned til Beijing. Kina, og der er noget også, vi skal længere ned i Australien også. Og så var de også over ude vestkysten i Australien, og så gik videre op. Op igennem. Ja, hvad har vi der? Ja, vi har noget videre. Vi skal videre, vi skal over. Ja, så skal vi over i Kina igen. Okay, yes. Ja, ned i Afrika. Lige ned i Sydafrika. Og op igen, ja. Så kommer vi til Europa. Ja. Og så går vi ned i Afrika igen. Ja. Og vi ved jo. Vi går til Sydamerika, og så gik de simpelthen, faktisk op til USA og Canada. Ja, det var lang tid. Så gik det over til Grønland. Og så tog det videre til Svalbard. Ja. Okay, ja. Jo, Svalbard, ja. Over tog deres kyst til Rusland igen. Og ja, ned til Polen og igennem Tyskland. Og ja, de endte op på Lurendal. Det var der noget i hvert fald. Så har vi fundet ud af den gruppe i hvert fald. Så er der bare 20 andre grupper at finde ud af. Og mere til. Det var godt.